Bevis for formlen for rumfang af omdrejningslegemer. Vi skal bevise formlen, der står her, og det gør vi ved at tage udgangspunkt i den her tegning af, det kan være en skinke, hvor vi skal finde ud af, hvad rumfanget er mellem A og B. Det stykke her skal vi så i en masse tynde skiver, som den her, hvor at man, når man lægger skiven ned og ser den fra siden af, ser den sådan her ud, hvor at radius af det stykke fra x-aksen og op til det man kan kalde, det ligner en funktion, det er radius af skiven, og højden af skiven er delta x, altså her, det er tykkelsen af skiven. Alle de skiver har, hvis man kan se dem ovenfra, har de form som en cylinder, og formlen for en cylinder, den står her, og det er den, vi tager udgangspunkt i. Den kan man skrive om ved at man kan skrive om til den, der står nedenunder her, fordi at hvis man kigger på de to, så pi, den bliver bare, mens radius i anden, det er jo den radius, der er fra x-aksen og op til funktionen, så det er det samme som f af x, og så i anden, stadigvæk heroppe fra, og h, altså højden, det er delta x, som vi har her. Så den følger også med. Så kan man skrive, hvis man skal finde volumen af alle skiverne, så bruger man summationstegn, og så sætter man bare funktionen ind, som der står heroppe. Det bliver ikke helt præcist, fordi at lige nu, så er skiverne jo ikke helt præcist cylinderformet. De bøjer jo lidt her i siderne. Men ved at sige, at det her stykke, det går mod, hvor at delta x går mod 0, så gør vi skiverne så tynde som muligt, altså uendelig tynde, sådan så, at vi kan sige, at v er lige med det her. Fordi at vi netop ved at gøre skiverne så tynde som muligt, gør dem cylinderformet. Når vi lader delta x blive uendelig lille, så kan vi omskrive delta x til dx, og i stedet for at bruge summationstegn, kan vi bruge integraletegn, og vi kommer frem til den formel, som vi skulle bevise. Det kommer vi frem til. Hvis man så skal bruge den formel i praksis, så kan man, vi har taget udgangspunkt i opgave 2063, hvor man får udleveret en lineær funktion, den vi har her, hvor x ligger mellem 0 og h, og så skal vi bevise, at det omdrejningslegeme, der kommer, når man drejer den her funktion rundt om x-aksen, at den har rumfanget, som der står her, at det er formlen for dets rumfang. Det skal vi bevise, og den formel, der står her, det er formlen for rumfanget af en keglestup. Så det skal vi vise. Der bliver nemlig lavet en keglestup, når man drejer denne funktion rundt om x-aksen. Vi har vores formel her for rumfang af et omdrejningslegeme, som vi havde før. Og så kan vi bare tage vores formel eller vores funktion og indsætte den i vores formel. Og så kan Mabel regne ud for os, hvis vi bruger simplify assuming positive, at vi kan komme frem til den her formel, hvilket var det, vi skulle bevise. Så det kunne vi sagtens, når vi brugte Mabel. Hvis man så skal gøre det uden Mabel, så sætter vi den stadig bare ind i her, og så skal vi uden Mabel komme frem til det samme resultat. Det er et længere regnestykke. Til at starte med, så bruger man kvadratsætning 1, som hedder a plus b i anden er lige med a i anden plus b i anden plus 2ab. Det bruger man på
Ja, på det der står her, fordi det står i anden. Det vil sige, man tager det første led, og kommer det i anden. Det er det her. Så tager man det andet led, og kommer i anden. Og så tager man og siger 2 gange det første led, gange det andet led. Her er r og x byttet om. Det er lige meget. Så tager vi det her integrale, og deler op i 3 integraler. Vi deler det op her mellem plusserne, så vi har det ene led, og det andet led, og her er det tredje led. Så det deler vi op her, delt op, og pi, fordi det er ganget med hele integralet, så er pi med i de 3 integraler. Så nu er det delt op i 3. Der er en regel, der siger, at når man har en konstant, så rykker den bare med, både når vi differentierer og integrerer. Så vi rykker konstanterne ud af de 3 integraler, sådan så vi rykker i de første integrale, så rykker vi det her, det rykker vi ud, sådan så x i anden står alene. I det andet integrale rykker vi r i anden ud, og egentlig så står der jo, kan man sige, der står r i anden gange 1. Så vi lader 1 blive stående, og så rykker vi r i anden ud. Og i det sidste, så rykker vi også bare det her ud, sådan så der bare står 2 gange x. Så integrerer man de 3 integraler. Altså, det er det første integrale, der står her. X i anden integreret er bare en tredjedel x i tredje. Hvis man integrerer 1, så bliver det til x. Og 2x er x i anden. Så har vi integreret. Fordi at vi har h og 0 som vores højeste og laveste. Ligesom når man har skinken, så har vi 0 som det mindste, x kan være, og h som det højeste. Så derfor så skal vi indsætte h i den funktion, eller den formel, vi nu er kommet frem til, som er her. Så vi sætter h ind på x's plads, de 3 steder, hvor der står x. Vi behøver ikke sætte 0 ind, fordi hvis vi sætter 0 ind her, så vil det hele bare give 0. Så det behøver man ikke. Så når h er sat ind, ser det sådan her ud. Og så skal man til at reducere, for at gøre udtrykket så lille som muligt, og så simpelt som muligt. Det første man gør, det er, at der står h i anden her, og h i tredje her. De går ud med hinanden, sådan så brøken forsvinder her, og der ender bare med at stå h. Fordi man dividerer med h i anden og ganger med h i tredje. Så det bliver til h. Og det samme gør man herover, hvor der står h i anden, og man dividerer med h. Det bliver også bare til h. Så er vi kommet af med vores brøker. Så reducerer vi igen, og det gør vi her i den sidste parentes. Så ganger vi ind i parentesen, sådan så vi først ganger med det store r her, sådan så vi siger pi gange r med pi gange store r gange lille r gange h. Det er det udtryk, der står her. Så skal vi sige minus pi gange lille r gange store r gange h. Det bliver bare minus pi gange r lille r i anden gange h. Så reducerer vi. Vi lader det her udtryk gå ud med det her udtryk, da de er lige hinanden, og der står minus her. Så forsvinder de bare. Så bliver vores udtryk lidt mindre. Så bruger vi kvadratsætning 2 på det her udtryk. Det er den kvadratsætning, der står her. Sådan så vi i stedet for det her udtryk, så får vi det her udtryk. Så skal man lave en lille finte, for at kunne komme videre. Vi ganger nemlig det sidste her med en tredjedel gange 3.
det kan vi godt, fordi en tredjedel gange 3, det er det samme som 1. Når man ganger med 1, så sker der ikke noget. Så får vi nemlig mulighed for at rykke pi gange h gange en tredjedel uden for parentesen for det her udtryk og det her udtryk, sådan så vi samler det hele i et udtryk. Så vi får pi gange en tredjedel gange h, og så får vi vores r i anden heroppe fra, og stort R i anden og lille r i anden, minus 2 stort R lille r, og så det der står tilbage fra det her udtryk er 3 stort R lille r. Så til sidst, så lægger vi de 3 stort R lille r til de minus 2 stort R lille r, hvilket bare bliver til stort R lille r. Så på den måde er vi kommet frem til det udtryk, vi skulle komme frem til, med brug af den formel, vi beviste i starten.